Nu? Jeg er så Markus. Ja, Markus. Vi stiller op spørgsmål, eller? Vi kommer fra TV2. Vi vil godt tænke at stille nogle spørgsmål. Stemmer okay med dig? Ja. Vi har lidt spørgsmål angående WTO. Ja? Kan du fortælle os lidt om overordnet så? Ja, selvfølgelig. Jeg ved jo alt. Jeg er klog. Og altså selvfølgelig, WTO, det er jo en organisation med ca. 155 lande, hvor 3/4 er ulande. Det er jo ret mange, faktisk. Ja, det er det. Og alle lande har så en stemme hver. Og den øverste besluttende myndighed, det er ministerkonferencen. De træffer sådan de overordnede beslutninger. Sidst det var i Genève i 2008, så det er lang tid siden. Ja, det er lang tid siden, ja. Og det daglige arbejde foretages af 4 organer. Det er det generelle råd, og organet til overvågning af handelspolitik, organet til løsning af handelskonflikter, komiteen for handelsforhandlinger, osv. osv. Men hovedreglen det er, at beslutninger de skal tages i enstemmighed. Det er sådan overordnet, det er WTO, det står. Ja. Nu har jeg hørt lidt omkring Doha. Doha-forhandlingerne. Kan du forklare mig, hvad det egentlig er? Dota. Nej, Dota? Nej, Doha. Doha, ja, selvfølgelig ja. Doha. Doha, det er jo hovedstaden i Katar. Katar, som hvor der blev lavet nogle forhandlinger. Og det var nogle forhandlinger vedrørende landbrugsstøtten, tolden, handel med tjenesteydelser, handel og udvikling, intellektuelle ejendomsrettigheder. Og formålet det var så at nedbringe de handelshindringer, der er mellem de forskellige lande. Det lyder også meget spændende alt sammen, men nu lige for at vende hurtigt tilbage til WTO, ja. Så jeg hørte, at de er blevet udsat for en del kritik siden 1995, hvor de blev oprettet. Ja. Kan du fortælle lidt om det? Ja. Wow. WTO, ja, det var 95, der blev oprettet, som sagt. Og selve ideen, det er jo, at de tilgodeser de rige landes multinationale koncerner. Det er jo ikke nødvendigvis en god ting. Og ulande, de er bange for, at WTO vil sætte miljøreglerne op. Det er jo ikke så godt. EU sender for eksempel biler til Japan, og Japan sender biler til EU, og det giver ikke mening. Andre mener, at det er en fredorganisation, da det bliver sværere at føre krig mod hinanden, når de handler for tværs. Jamen, har du altid den der computer med? Ja. Altid? Ja. Hvad regner du med, at I skal ind og snakke om her til topmødet? Politik. Politik, eller hvad det var? Hovedsageligt, ja. Ikke så meget andet. Nej. Men I må lige have mig undskyld, jeg har faktisk meget travlt, jeg har computer, og jeg er nødt til at løbe. Farvel. Ja. Farvel. Ja, hej. Ja. Må ikke finde hans grav? Nej!